ni attention and three players from our moving from. Og han løber rundt med bolden på danske fødder, Ben Paul. Christoffer kommer med på venstre kant. Kort der, over for Reuter. Og Ben Paul. Det er Stefan. Stivbæk, der er ikke lige først. Er der klar, som er ind på midten, og her kommer John Jensen. Ja! Ja, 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 ja! Vildborg lige nu, og der gik Vildborg. Ja, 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 hund, hund. Nej, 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 nej. Der er boldens hos i alt.